Hej. Ja, vi er i Aros, tror jeg det hedder. Ja. Vi filmede ikke fra morgenen af, fordi vi var rigtig grimme. Ja. Men altså, vi spiste morgenmad, og så tog vi herhen. Og det er sådan lidt akavet, fordi der er sådan mennesker. Sådan, og dernede. Ja. Men der skal vi egentlig bare være hele dagen, og så skal vi jo have noget at spise på et tidspunkt. Så ja, der kommer nogle videoer og nogle billeder nu her, som vi får taget i løbet af dagen, fordi det er ikke så spændende. På vej op til Regnbuen. Regnbuen. Ja, vi er for dårlige til at tage trappen, så vi tager elevatoren. Wow. Ja. Så nu er vi kommet ind i sådan et farvet rum. Vi ved ikke helt, hvad det er. Hvad er det? Ved du, hvad det hedder? Nej. Der er røg ud over det hele. Man kan ikke se noget, men I kan godt se os. Og det lugter. Hvad er der? Filmer du? Så nu er vi kommet på McDonald's for at spise mad. Ja, mad. Filmer du dig selv eller Det er Happy Meal. Meget spændende. Så ja, det er inde på banegården i Aarhus. Har de her. Her lige her. Mor, kameraet sidder over i den her side. Mor, det der er den forkerte side. Ja. Så det er aften nu. Og vi skal til noget mad, og der kan vi filme, men efter det, der kan vi så ikke filme mere, fordi at den her, min mor, ja. Hun skal smide den op på YouTube, fordi at her ude er der ikke noget wifi. Det er bare fordi, du ikke kan finde det. Du Du er ikke lidt længe nok. Okay, så hun skal lægge det op Og det derovre, det er hendes far. Det er ham der. Se, han har ingen arm. Nej, han har ingen hoved. Det er også derfor, at vloggen fra i går den først kom op her til aften. Vloggen? Fordi at, ja, Det hedder blog. nej, vlog. Ja. Den kom først op i dag, fordi at vi ikke havde noget wifi, og hun skulle lægge den op på YouTube. Så. Ja, vi ses bare i morgen. Hej hej!